Hallo, mein Lars. Hallo. Verloren. Ja, Moritz. Jeg bare kigger, mand. Jeg har gjort hele sættet. Morgen.
Ej, jeg gør det igen, mand. Hæv bare om bordet. Det var to, det her op, og det kommer højt. Simpelthen. Thank you.
hit my whatever. Du har tænkt på at komme på 0 eller 14? Ja, kom på.